at holde sammen med trommerne. Må du lige stoppe en gang? Bare kongas og trommer. Thank you.
ikke, om jeg skulle da godt danse det. Ja. Det er cool. Hvordan kommer din kant, og din kant kommer det til at være for meget en? Er det bedre med... Der er sådan en lille vej i det, men det ligger sådan meget i den frekvens. Cool. Så lad os gøre det. Det er fedt. Kan vi ikke godt